Francis Coughlin har overrevet sin AS-scene til træning og skal opereres, og Valencia midtbanespilleren står for en lang pause. Francis Coughlin skiftede denne vinter Arsenal ud med Valencia, og franskmanden har siden imponeret stort i det spanske. Nu venter der dog midtbanespilleren en længere pause. 26-årige Francis Coughlin har nemlig sprængt sin højre AS-scene til fredagens træning. Midtbanespilleren skal således opereres inden for de næste par timer, oplyser Valencia på sin hjemmeside. Klubben meddeler ikke, hvor lang en pause der venter Francis Coughlin, men hans sæson er i hvert fald færdig. Streaming af topfodbold fra Premier League, La Liga, Superligaen og Europa League. 2 ugers gratis adgang nu.